Hej sammen og velkommen til den her video. Håber I har en mega god jul. I dag skal vi tjekke den 2. december ud af min mega fede Ninjago julekalender. Så ja, jeg håber I kommer til at synes, at dagens lille ting bliver rigtig fed. Lad os komme i gang. Så dagens lille ting er The Destiny's Bounty, eller en minimodel af Destiny's Bounty. Jeg synes, den her minimodel er blevet fin nok, altså så pæn er den ikke. Jeg kunne desværre ikke gøre plads til sejlet, eller jeg kunne desværre ikke designe sejlet. Så jeg ved ikke, hvor meget det ligner Destiny's Bounty, men ellers synes jeg, det her lille build er helt fint. Vi har et draghoved, eller noget, der skal ligne et draghoved, som jeg designer. Det ser også helt fint ud. Det ligner godt nok ikke så godt. Men igen, det er rimelig svært at lave de her mini-modeller, skal I lige vide. Men det er i hvert fald tingen fra den 2. december.